Der er lige et par deltagere tilbage. Den næste deltager skal I også give en rigtig stor varm velkomst. Han hedder Kasper Gros. Giv ham en stor hånd. Hej. Mit navn er Kasper, og jeg arbejder til daglig ved Netbank Kundesupport. Yes. Et job, hvor jeg virkelig nyder at få fri. Det er helt, I drømmer ikke om, hvor folks tekniske viden er. Det er sindssygt. Der var en kvinde, der ringede ind på et tidspunkt og kunne ikke komme på Netbank, og jeg spørger ind til med det samme, om hun bruger Mac eller PC, hvor til kvinden svarer, nej, det er en bærbar. Jeg tænker, der sagde man var i mål her. Jeg siger, nej, bruger du Windows? Nå, på den måde? Nå, nej, jeg bruger det der gogle. Nej, altså, hvad har du på skrivebordet? Der ligger der en kuglepind og en post-it og... Nej, altså, har du nogle vinduer åbne? Nej, døren står lidt på klem. Altså, nej, vi skal have startet forfra. Kan du se den knap nede i venstre hjørne, der hedder Control? Jamen, det kunne hun godt. Godt, den holder du nede en gang. Ja, hvad så nu? Så holder du alt nede. Så ligger jeg lige røret, siger hun så. Så kan man høre, hvordan det hele bare... Forfærdeligt. Tak skal jeg. Jeg forsøger at lave det, jeg nu selv synes, jeg er bedst til. Jeg forsøger så vidt muligt at lave nogle gange, det kan være nogle lidt længere fortællinger, hvor jeg forsøger at etablere en eller anden situation og sætte folk ind i en eller anden stemning, eller man har oplevet. Men okay, altså man skal ikke kun fokusere på det negative. Det kører egentlig okay for mig på andre punkter. Jeg blev sammenlignet med Brad Pitt her den anden dag. Det er sgu ikke nok. Der var en kvinde, der sagde, ham der, han ligner da på ingen måde Brad Pitt. Sammenligningen, den var der. Ja. Men København, det er fedt at være her. Jeg bor selv i Aarhus, og man kan godt mærke, når man sådan er i København, at lige er det fremme i skoene. Ja, det synes du også. Ja, det kan vi godt. Det kan man virkelig godt. Altså, hele tiden på alle punkter. Eksempelvis, vi har i Aarhus, der har vi en bar, der hedder Rar Bar. Det er en bar, hvor der er rart at være. Hvad kan vi kalde den? Det ligger lige til højrebenet. Rar Bar. Der har I jo i København, der har I jo en bar, der hedder Barbar Bar. Nå, der er nok nogen, der kan, hva'? Jeg undrer mig bare sådan over, hvordan de kom på det navn. Om det er en barbar, der ejer den, så har man tænkt Barbar Bar. Så kunne man bare godt køre den længere ud, synes jeg. Jeg ved, de skal være rabarber derinde. Så kunne det være en rabarbar bar. Eller hvis nu det egentlig er en araber, der ejer den, så kunne det være en araber bar. Så mangler vi jo bare lige, at hende bag disken, hun hedder Barbara. Hvorfor er der nogen, der skulle tage telefonen? Araber, Barbara, det er Barbara. Forfærdeligt. Jeg forventer, det bliver varmt. Lidt svedige armhuler. Den slags. Og så håber jeg jo på, at... jeg håber, at vi alle sammen bare får et godt show og kan nyde det og få en god aften. Altså, at folk får en god aften. Det er fedt. Jeg havde egentlig tænkt mig at fortælle lidt omkring en forfærdelig oplevelse, jeg havde her for et par uger siden. Jeg var på date med en pige, og der var intet, der gik som det skulle. Altså, det var forfærdeligt. Det startede ud med, at jeg tænkte, at vi skal en tur i biografen, og jeg foreslår, at vi skal ned i Cinemax og se en eller anden Hollywood-film. Og allerede der er hun sådan lidt... Cinemax, det er bare så mainstream. Og vi kalder, vi skal gå en tur ned Øst for Paradis. Nu ved jeg ikke, om folk herinde, de kender den biograf i Aarhus, der hedder Øst for Paradis. Nogen kalder den for kommunist bio. Lidt blandet. En lille biograf, der viser alle de her film, som folk ikke lige gider at se. Og jeg spørger så ind til, hvad de der viser nede i Øst for Paradis, siden hun gerne vil derned. Jamen, de viste en eller anden egyptisk, socialrealistisk dokumentarfilm fra 70'erne. Og der kan hun godt mærke, at tøver, der smider hun så trumfargumenter og siger, jamen Kasper, hvornår har du sidst set en egyptisk, socialrealistisk dokumentarfilm fra 70'erne? Og der må jeg jo indrømme, at det var alligevel ved at være op over. Så vi kommer ned i Øst for Paradis. Og problemet er så, det er forfærdeligt. Jeg bliver så placeret ved siden af min date. Hun sidder så på den ene side af mig. Men på den anden side, der sidder der en kvinde på 65-70 år, der trækker vejret. Ualmindelig højt. Altså, det er helt vildt. Det er et stormvejr, det er den der. Så jeg sidder der og kan ikke finde op her, for det er forfærdeligt, altså. Det er en halv time med stiv kuling fra venstre. Der gør hun pludselig sådan her med armen. Jeg kan godt se, at det virker måske ikke så voldsomt, men det glemmer det, at jeg sidder på den side. Så for mig, der ser det sikkert sådan her ud. Og jeg tænkte, det må holde op på et tidspunkt. Det kan da umuligt blive ved.
Og jeg prøver sådan noget, jeg er konfliktsky, så jeg prøver sådan noget. Nå, så skal vi også... Nej. Og til sidst, der vælger jeg, det er også en dum løsning, det er bare at vælge at sige, så bliver hun sur og forfærdelig, altså. Men det kører ikke for mig på det tidspunkt, det gør det virkelig ikke for satan, altså. Men vi kommer så trods alt hjem til hende om aftenen. Altså ikke hende, altså min date om aftenen kommer hjem til. Men der begynder det så at tage fart, fordi vi får lidt rødvin, og vi får lidt mad, og så spørger hun pludselig, om vi skal sætte os en tur i sofaen. Det tror jeg nok, vi skal. Vi kommer over i sofaen og sidder, og hun rykker lidt tættere på mig, og så spørger hun så pludselig, om vi skal tage et spil 500. Jeg spørger jeg også, om ikke det er lidt mainstream. Og jeg går all in og spørger, om vi ikke bare skal prøve en gang analsex. Og der tøver hun jo så, der smider jeg jo så trumfargumenter og siger, jamen, hvornår du sidst prøvede analsex? Hvilket det har været fremragende optræde for jer. Tusind tak skal I have.